Hej og velkommen til den lille test af noget blandet krudt for AFAC og til Hansen. Der har vi nogle store crackling balls her. Så har vi to af, og så en knaldkæde og nogle hvirvelvind og en megaspænder for AFAC og nogle mini crackling. Så lad os bare starte med en mini crackling. Så er det en mini crackling. Så lad os tage to mini crackling på samme tid. Så tager vi to mini crackling på samme tid. Og videre til næste. Så tager vi en hvirvelvind for til Hansen, og der er 2,4 gram krudt i. Så vi tænder. Og så prøver vi en megaspænder. Så har vi prøvet hvirvelvinden for til Hansen. Nu prøver vi en megaspænder for AFAC af. Se om det, hvad det er, om det er samme eller hvad det er. Lad os tænde. Hvorfor tænder den ikke? Jeg synes faktisk, at T. Hansens hvirvelvind var bedre, men sådan er det jo. Så prøver vi en hvirvelvind mere. Min lighter er død, venter lige lidt. Så fik jeg lige fundet en ny lighter, så vi tænder. Den er sgu meget god, synes jeg. Så tager vi en knaldkæde fra Hansen. Så tager vi to store crackling balls for AFAC, eller for til Hansen, mener jeg, undskyld. Lad os tænde. Hvorfor kan jeg ikke tænde den? Og det var nok kun den ene, der tændte. Tak fordi I så med i den her video. Smid den gerne like og kommenter og subscribe på min kanal. Det vil vi blive glade for. Så vi ses bare i den næste video. Hej hej.